havde vi en drunk stream, og det gik galt. Det gik virkelig, virkelig galt. Ej, det er stadigvæk vådt af sambuca over det hele. Jeg har hældt et glas ud, jeg har fyldt halvt op. Så et glas her, jeg har fyldt halvt op med sambuca. Jeg har legit ikke engang drukket sambuca shots. Jeg har drukket sambuca gigant shots. Jeg er så træt. Jeg er lige vågnet i går. Jeg var mega drunk. Min stream gik galt. Og jeg tænker, at det kunne være... Jeg kan ikke huske, hvad der skete i går. Jeg kan godt huske få ting. Jeg kan huske, da vi streamede, vi lavede bankrøveri. Jeg kan huske, at serveren gik ned, mens vi lavede bankrøveri. Jeg kan huske, at Juler lavede mig en ny donut sound. Vent, lad mig lige høre den 2 sekunder. Spørg dig selv. Come check the flow. Alright. Jeg tænker, nu kan jeg prøve at react til min egen drunk stream. Det her, det bliver fucking weird. Den er 35 øre. Skål, Gilly! Det her, det er sjovt, fordi jeg tror, det var ham her. Jeg kan huske det her. Jeg tror, ham her, han fejlede K-quizzen i min drunk stream. Så hvis ikke I kender K-quizzen, så er der stille en masse spørgsmål, og man skal svare så hurtigt, man kan. Og til sidst, så bliver der spurgt om, hvad drikker en ko? Og så plejer folk at sige mælk, men det, en ko drikker ikke mælk. Men det første, man tænker på, så er det om at tænke hurtigt, og jeg tror, ham her, han fejler i den. Det er 4. Nej, det er 2. 2 plus 2. 4, men 5 plus renter. 4 plus 4. 8. 8 plus 8. 16. Minus 6. 10. Minus 6. 4. Plus 4. 6 plus 2, 7, 8. Plus 2. Jejel Skirkek Records joined your channel. Du svarer for langsomt. Vi prøver igen. Plus 2. Nej. Du svarer for langsomt. Kom nu i gang. 10 plus 2. 12. Plus 2. Plus 2. Plus 2. Hvad drikker en ko? Hvad drikker en ko? Hvad drikker en ko? Det virker! Det virker! Hvad drikker en ko? Mælk! En ko drikker sgu da ikke mælk! Den laver mælk, kammer! Hold kæft, jeg havde det fedt over det. Ej, 2 sekunder. Jeg har den, 2 sekunder. Jeg skal nok klare den. Okay, lol. Der er vi i gang med freestyle rap, eller hvad? Nu hvor du ikke har penge, kan du godt låne. Men når du kommer og vil røre ved min pung, den er tung som en lastbil. Rør du ved den, sparker jeg din nosser steril. Kan du, er du misundelig på mig igen? Jeg kan ikke fucking... Oh. Der fejlede jeg så. Hvad fanden? Boom! Samler mit våben op og sigter dig i panden. Og du siger, du ikke vil have det for fan. Men det er realitet. Kelly Summers kommer og river ned din klamme lorte fucking tapet. Du finder ned til Kelly Strand. Du finder dig en parasol. Prøv at se, hvordan jeg holder på headsetet, jeg føler den. Og du føler dig en smule kold. What the fuck? Jeg kan ikke finde ud af freestyle rap, det er rigtigt nok. Jeg vil sindssygt gerne kunne gøre det, men jeg kan ikke finde ud af det. Jeg er sindssygt fucking dårlig til at tænke hurtigt og finde på rim. Jeg kan ikke finde ud af det. Okay, hey, Victor, shut the fuck up, man. Her betjent, hvor meget kan du love mig? Shut the fuck up! Shut the fuck up! Her betjent, kan du love mig, at du... Holy shit. Come on. Okay. Og jeg slår. Bare kom hen på min adresse, så kan du komme og få den som bukado. Og ja, hvis du ikke selv kan få den... Som booker ned i maven, så skal jeg nok vise dig, hvordan du får den ned. Og så kommer du bare. Jeg har købt 4 flasker, 5 flasker, alt muligt til din grav. Oh. Og ja. Det er kvinds. Oh. Jeg kan ikke huske det her. Okay. Bliver roasted nu, guys? Alright. Jeg får test nu, åbenbart. Det er, hvad folk siger. Så det er meget smart. Hvem fuck er du, slå? Spiller smart på nettet, ha? Det. Men du er ikke så snart, når du kommer ud på gaden. Får en højre, så kommer du ned og lægger som en højre klokke. Hvad er det, bro? Jeg bliver flækket nu, jeg kan mærke det. Hey, jeg svær, jeg flækker dig ud til shit. Du tror, du er sej, du tror, du er nice, men når du er alene, frygter du mig, for du vil jo godt, jeg kommer efter dig. Du tror, du er sej, du er hurtig, nej. 210 på landevejen, huh.
Min Audi kører 3 timer gennem Lex, Lost D. Ej, jeg kan ikke. Yeah, hey Slow, eller skulle jeg rettere sagt sige mig, kont, du er seriøst den sygeste kont. Du behøver ikke at tro på mine ord, men prøv at høre dit spor. Dette beat dræber dine ord. Du tror, du er stor uden budskab. Hvad er det, du prøver at opnå i dit fuldskab? Du behøver ikke som Buka for at vælte rundt i dit fuldskab. MS-13 er som en udslippen diamant. Brilliant, elegant, mens du tramper rundt som en klodset elefant. For mig, kont, du kan ikke holde din dreng i snor. Og du er slet ikke stor, bare en lille fyr, der er mega hård. Husk min rim med hårdere, de slår. De flår du sønder sammen, som citronen og flammen, skal du nu gå skammens vej. Du er så skidefej, du behøver ikke at spille sej, for her har du ingen magt. Du kan ikke bruge din klamme krudt og kugler, bare se verden, hvor den smuldrer. På hver det hjørne, wow. Der er nogle pusher og den smuldrer. Bare se mig, jeg fusker. Det er helt sikkert noget, du ikke husker. Men husk en ting, hvis du slår på din pige, vil din mor altid kunne skrige dobbelt så højt. Du er altid velkommen på Giga Gaming. Men husk en ting, MS-13 vil flække dig til hver en tid. Yeah, hey dude, al respekt til dig, Martin Grankovl. Holy shit, du fucking dræbte den lige der. Lige det her, det er slutningen af min stream, og jeg er fucking, fucking fuld. Jeg er virkelig, virkelig drunk as fuck, okay? Som sagt, jeg kan ikke huske, hvordan min stream den slutter eller noget, så det er det, vi skal react på, og det kommer til at skille dem lidt. Victor, hvor du hen? Hvor skal jeg tage ham hen? Prøv at se om i facecam, der står, jeg har fået 13 shots, jeg har bare fået 20 shots eller sådan noget, jeg ved ikke. Langt mere end 30 shots. Det er på det. Ej, prøv at se, jeg sidder og sover. Jeg sidder nærmest og sover. Kig på mig, prøv at kigge på mig. Ja, jeg har en idé. Nej, Mike. Snakker med herren Nathan, jeg vil bare gerne sige, du har fået en fucking munition. Kør ordentligt. Ej, jeg er helt væk, guys. Jeg er virkelig træt. Prøv at se mig. Kan du gentage, hvad du sagde lige? Hallo? Fuck, hvor er jeg drunk. Holy shit, jeg er drunk. Jeg tror ikke engang, jeg snakker til Victor der. Nu ringer som vi igen. What? Hej, du snakker med Mike. Ja, det er han ikke igen. Goddag, han er ikke. Hvad kan jeg gøre for dig på sådan... Solskin dag, what the fuck? Jamen på sådan en solskin dag, vil jeg fortælle dig, du har fået en donation, og du har fucking ikke læst den. Er det rigtigt? Ja. Er jeg en kont? Du er en fucking kont, og tvinger mig ikke til at tage hele vejen til Ølgud, og fucking smide dig ud af det stol, så du vågner op. Nej, er det rigtigt? Ej, er det rigtigt? Fuck, anyway, jeg er væk, holy shit! Jeg har ændret din streamtitel fra Gabe. Luk røven, man. Luk fucking røven. Luk fucking røven, man. Luk fucking røven, man. Luk fucking piggeaksen. Luk røven, man. Fuck, du lugter fucking røvhuls. Okay, jeg giver Victor så meget bullshit, okay? Jeg kalder ham så mange fucking ting. Men come on, vi elsker ja, Victor Eriksen. Vi elsker ham alle sammen. Han er fucking awesome, og... Pig, man. Luk røven, man. Prøv, men samtidig så er han så fucking irriterende, men vi elsker ham, vi elsker Victor Lort Eriksen. Fucking homo, mand. Hallo, er du fucking færdig eller hvad, mand? Hvad fuck laver du? Hallo? Gider du at køre ordentligt, mand? Jeg er tid at sejle til helvede, eller hvad? Hold din fucking kæft, hvorfor er det wiped her, søst? Det er lort. Det er derfor, jeg siger til den verden, der hedder Edict. Det var mig, det mindste ikke. Edict, prøv at høre, Edict, det er ikke engang noget med RP at gøre det. Prøv at høre. Edict, det er noget med zombie, okay? Men der jeg er fucking ved at brække mig, fordi jeg skal virkelig ud på toilettet og brække mig, okay? Fuck, what the fuck? Hvis du har bremset det? Brems du, din fucking fuck, du kører Victor galt igen. Hvor gik jeg hen af? Hvor er jeg henne lige nu? Hey, der kommer jeg tilbage. Fuck, jeg er galt. Fuck, jeg er gal. What? Hvad laver jeg? Hvorfor fuck ligger jeg på en fucking strand med uden tøj på? Hallo? Jeg tror, jeg har glemt, hvad der er, der skete, inden jeg gik. Goddag. Skal jeg smøre dig, hva'? Skal jeg smøre dig, mand, så fucking jeg, så min kammer, den er ved at dø. Lad os lige prøve at høre den igen. Jeg skal virkelig bakke mig. Alright.
Jeg kan ikke læse noget. Jeg kan ikke læse noget, hvad folk skriver. Så det var, det er sådan her min stream sluttede i går. Really? Alright. Ja. Okay. Der sker ting og sager, når jeg laver drunk stream. Jeg har brækket mig i en sofa. Jeg har skudt min iPhone i stykker med min sniper derom. Jeg har væltet på stolen. Og jeg har været så fucking fuld her, at holy shit, jeg har været så fucking fuld. Det er jo crazy. Tusind tak, guys, fordi I så videoen. Husk at smide et like. Og husk at subscribe. Fordi det vil være dejligt. Det vil være rigtig, rigtig dejligt. Det vil også motivere mig rigtig meget til at begynde at lave nogle flere YouTube-videoer. Jeg streamer rigtig meget at the moment og laver ikke så mange YouTube-videoer. Så hvis I virkelig gerne vil hjælpe med at motivere mig til det, så kan husk at smide et like. Det vil være så dejligt.